Hos ejendomsmægleren EDC i Hinnerup har de travlt. Det er nemlig blevet populært at købe hus i byerne uden for Aarhus Kommune. Jeg vil næsten våge påstå at sige, at hvis vi så bort fra dem, der flytter rundt her i byen, som bor her i forvejen og bare skal have noget andet her i byen, så kommer også stort set resten fra Aarhus. Altså alle vores tilflyttere kommer stort set fra Aarhus. I 2012 flyttede 1480 personer mellem 25 og 40 år fra Aarhus Kommune til en af de omkringliggende kommuner. Syddjurs, Skanderborg, Favrskov og Odder Kommune. I 2013 steg tallet til 1520, og sidste år valgte 1638 personer at slå sig ned i en af Aarhus nabokommuner. Ifølge Jette Eriksen skyldes udviklingen blandt andet, at byer som Hinnerup er billigere på en lang række områder. Det er lidt billigere end i Aarhus. Vi har meget billig varme, blandt andet i Hadsten, Hammel og Hinnerup, som jo også betyder noget for den årsindtægt, man har. Og så børnepasning er næsten halv pris herude for de små børn. Er det et problem, at så mange unge mennesker flytter fra Aarhus Kommune? Ja, det er det da selvfølgelig. Der er rigtig mange, der er glade for at bo og studere i Aarhus, og som egentlig også gerne vil blive boende. Og der skal vi selvfølgelig blive bedre til at sørge for at bygge nogle flere boliger, der også er familievenlige. Og særligt med den nye planlovmulighed, der har vi brug for og mulighed for at bygge flere almennyttige boliger til en rigtig god pris.